Mange sportsfolk og kondiløbere er også plaget af hælsmerter, stammende fra plantar fasciitis, selvom de virkelig føler, at de bevæger foden. Det gør de naturligvis også. Men når man løber i sportssko, er foden særdeles godt beskyttet, dels af den udvendige stødabsorberende sål, og dels af et kraftigt fixerende fodformet indlæg. Denne stærke beskyttelse og fixering af foden bevirker, at fodens langsgående sener ikke får samme træningstilstand og elasticitet som resten af kroppens muskulatur, og derfor kan vævet i hælen let blive beskadiget ved selv små overbelastninger og udløse plantar fasciitis med efterfølgende hælsmerter. De hydrauliske vandbølger i Medicobi Twin Heels øger stærkt senernes elasticitet, samtidig med at den underliggende vandfyldte hælbeskytter smerteaflaster hælen. Det er denne kombination af massage af fodens langsgående sener og trykaflastning af hælen, der gør Medicobi Twin Heels så effektiv mod plantar fasciitis og hælspore. Medicobi Twin Heels kan bruges til sport, men de stærke belastninger vil slide mere end normalt på sålen.